Det her, det er en gennemløbsbag. En gennemløbsbag, den skal man fylde tempereret vand i, eller koldt vand i. Og når man kan mærke, at det er, som det skal være, så fylder man karret helt op. Og det gør man til den øverste dyse, 10 cm over den. Der skal vandstanden være, før man kan bruge spaden. Nu har vi den korrekte vandstand, 10 cm over dyseren. Så er spaden ved klar til at blive brugt. Man tager en tablet, en klorpille og putter i per person, man bader. Og så starter man sin vandcirkulation i 1-2 minutter. Og når man starter sin vandcirkulation, så varmer spaden automatisk op.